en 3-1-sejr i reservedrabet i dag. Hvad skulle I bruge den her kamp til? Vi skal bruge den til mange ting. Frem for alt at få spilletid til de spillere, der ikke var så involveret i går. Og så skal vi altid bruge den til at tanke noget selvtid og få lavet nogle mål og få vist, at vi også godt kan spille fodbold. Det har haltet lidt de sidste par uger her og haft nogle dårlige resultater, så det er rigtig dejligt at få en sejr i dag. Ja, altså betyder det mere for truppen at få sådan en sejr, når man er inde i sådan en periode? Ja, det betyder altid noget, og reservehold er vigtigt for os også. Det har vi aldrig lagt skjul på. Det er vigtigt for spillerne at få vist sig frem, og det er der heldigvis nogle af dem, der får gjort godt i dag. Så altid dejligt at vinde herinde, så et lille plaster på såret for i går. Ja, hvis vi tager lidt et par nedslag. Josef kommer ind og scorer 2 mål i dag. Hvordan ser du hans indsats? Jo, men altså, han kommer ind og får vist sig frem. Han er en stor og stærk dreng og god ind i boksen, og det får han også vist i dag. Får selvfølgelig også nogle gode bolde ind for nogle af de andre, men han har den skarphed, der til synligheden skulle til i dag, og det er rart at se for os trænere, fordi vi har jo ikke lige frem bumpet mål ind på førsteholdet, så rart at se en ung spiller, der gør det rigtig godt. Rasmus Fischholm spiller venstre, og Vingbakken gør det jo overraskende godt, set fra min stol i hvert fald. Ja, men han har noget power, Rasmus, og han har noget vilje, og kan man sige, en stor dedikation i alt til det, han gør, og det er skønt at se, selvom han lige i dag bliver placeret på en rolle, han ikke normalvis har spillet så meget, men så kommer han med det, der skal til, og han har en fantastisk vindermentalitet, og det ser man også i dag. Hækheims rolle ja. I dag, kan du fortælle lidt over på den? Jamen, som en del af træerne, defensivt, men offensivt, når vi havde bolden, skubbede jeg op på midten som en ekstra sekser. Lidt inspireret af, kan man sige, den gamle Ajax-stil med det, de gjorde dengang, og det er dejligt, Henrik. Han har en ro på bolden, og vi vil gerne se, om han også kunne udfylde den her rolle, og det gjorde han i perioder udmærket. Okay, tak for det. Velbekomme.